Der skal stå ud og lave, der skal lige ned. Hvem har lavet den væk? Så må man løse efter det. Det kan ikke være bange. Kom så, Sort. Det er en god serie. Thank you.
herrette. Kom han i 4-5. rute og på bane 1-2, hvor Sascha og Kvist spiller, der er de faktisk bagud. Men 20 kejler. Ja. 3-4. Der er de foran. De er ikke foran nu, men de er lidt i banken, så de er foran 20-30 stemmer. Og på 5-6 er de også bagud med det. Men 15-20 kejler, hvad jeg kan se hernede fra, hvor jeg står. Jeg prøver lige at gå derhen imod 5-6 og se. Uh.
Nick igen har lavet en dubbel her. Og så er de faktisk lige igen på 5-6. Så er det kun på 1-2, hvor de hænger lidt. De hænger med minus 15. Jeg tror, hvis først Sascha og Greg Kvist finder ud af, så skal de nok hente den her hjemme lidt på 1-2. Det er ikke der. Min bekymring ligger i hvert fald. Jeg ved ikke, om holdlæderen så han gør. Føles udmærket nede på 1-2 med at give hinanden chancer, og så lukker SC en rode op, og så synes trekant ikke, ej, det gør vi også lige, fordi det. Nej, men han fik hun alligevel, der så altså 6 år ud, så der hentede de 10-18, de var bagefter. Ja, Kvist hun vendte ryggen om og troede inden, at hun havde mistet det hele, og så kom der bagfra Troels, så det var udmærket. Det gav 10 plus til trekanten på banet 2, og så er det jo kun 5 efter. Så lukkede SC igen rodet op og lukkede trekant ind i varmen igen nede på 1-2. Der svinger de lidt frem og tilbage med at lukke hinanden ind. På 3-4 står der plus 42, men ST har lidt i banken. Så Pia skal helst ud og lave krydsforhold, så ind i kampen derovre. På 5-6, der skifter de også sådan lige til at lukke hinanden op i lukke hinanden ind. Så misser en, og så misser den anden, så det er meget åbent nu. På alle tre steder. Thank you.
Det er 10 minutter, det er faktisk meget spændende. 1-2, det er inden for 10 knejler. De er jo nødt til at lave en udskiftning. Maria røg ind på sammen med Sasse, da Rikke Kvist er blevet skadet. Og som Kvist har spillet her i dag, så er det næsten er synd, at det skulle ske lige her nu. Men Maria, hun gik så ind og startede med at lave et kryds, så kunne hun krydse af nu, så kunne hun faktisk med til at afgøre den dernede. Se, 3-4 er faktisk også meget spændende. Vi har et kryds i 9, og de er minus 13, så nu skal jeg faktisk ud og lave lidt. Plus 7 til trekanten på ballet, men ST har selvfølgelig 10 til gode mod i deres kryds, så hvis hun ikke kunne lave en split nu, så er han væk på 1-2. Pia fik kryds der, så er han afgjort på 3-4. Den tager trekanten, så er det nede på 5-6. Den har trekanten også, så den ender
6-2 til trekant. Hvis Sasse lukker af nede på Oprito, så tager de med 12. Så 6-2. Så den er ligesom herrene. 24-8. Pia hun slag med 2-34. De vinder med 32 på 3-4 og 39 på 5-6. Den kamp også færdig, og den endte 6-2 i den her serie, og 24-8 til trekanten. Jeg prøver lige at se, om jeg kan få... jeg har haft en aftale med Sascha Veden her med en interview. Så jeg vil se, om jeg kan få hende i stolen op, når hun lige har fået pakket sammen. Det gør vores herre, det ved jeg.